Comedy Kilden får hver uge rigtig mange henvendelser fra folk, som tænker, at deres kreative, innovative, sjove lille ting passer helt vildt godt til vores platform. Jeg er lige nu på vej ud til en fynsk rasteplads og mødes med en fyr, som mener, at hans idé, det han kan, hans talent, det er afgjort af noget, som vi skal vise frem på vores side. Jeg har selvfølgelig læst lidt om, hvad det er, han kan, men jeg er nok, for at sige det mildt, meget spændt på at se, hvordan det ser ud live. Jeg tror faktisk, det er ham, der er her. Ja. Hej. Nå, du kommer lidt tidligt. Ja. Hej. Er du klar? Ja. Så, velkommen. Troels. Ja. Ja. Skal vi gøre det? Ja. Vi har jo besøg i dag fra Comedy Kilden. Adam kommer lige på besøg. Og Adam, jeg havde egentlig tænkt mig, at vi skulle lige prøve den her. Men den er desværre ikke modnet nok endnu. Så den skal en tur tilbage i vasketøjskurven, indtil den er god og klar. Og ja. Så den lægger vi lige til side, men vi har to her. Fordi seerne derude, de skal selvfølgelig ikke snydes. Nej. Så det du vil have, skal du have mig til noget? Jamen altså, jeg havde tænkt, at vi to skulle putte snyderne, så at sige, i sådan et par trusser her. Og ligesom prøve at se, hvad det rummer. Det er der mange derude, der ikke ved. Mange har ikke prøvet det. Men der er jo en fantastisk aroma i sådan et par trusser. Fantastisk duft. Virkelig lækkert. Og der er jo, det er jo en hel verden at komme ind i. Med forskellige, vi har også forskellige udtryk. Ja. For eksempel herover. Men altså ja, herover der er meget citrus i den her. Ja, man kan... En meget stærk citrus, vil jeg sige. Den er sådan. Og så hvis vi går herned, der er mere en, jeg ved ikke, skal lige luftes lidt. Ja. Men det er mere en, jeg ved ikke om du kan lukke en hytteost. Nej. Den hytteost. Ja, men... Det er fuldstændig næsten ligesom, hvis du tager en rigtig hytteost. Jamen, jeg kan, altså det er jo ikke, jeg kan sagtens... Vi har herom bag til, der kommer nogle mere saltede karamelnoter. En sprød karamel, vil jeg sige. Ja. Og der er jo mange æteriske olier i sådan nogle ting her. Æteriske? Ja, mange æteriske olier, der kommer ud. Ja. Du mener ikke æteriske? Ja. Ja. Meget æteriske olier. Så men jeg ved ikke, hvorfor en... ja, vi skal stikke næsen i først. Nej. Den virker hæftig. Den virker hæftig. Den har jeg så meget lyst til at putte grabberne eller næsen snuden i med det samme. Hvor var det den der var fra? Den her har jeg selv fundet til en Joey Moe-koncert. Nå ja. Ja. Hvor jeg finder mange trusser. Ja. I virkeligheden. Nick og Jay var godt engang, ikke så godt længere. Og den anden derovre? Den er fra en Candice. Der er noget kraft i dem her. Der er noget kraft og saft i. Så det jeg skal vælge, om vi skal Der er mange, der har gjort det her. Dufte til Candice. Der har haft mange gæster. Ja. Der har ikke været så meget pjat med dem. Nej. Så du beder mig om enten at vælge... Kan du ikke lide, jeg synes, det er mærkeligt? Nej. Jeg synes, at det er... Altså... Jeg har haft mange gæster herinde. Og de har... Ja, altså, mange folk står i kø. Jeg sætter tid af for at møde jer her. Og så får jeg sådan en underlig akavet stemning ud af det. Altså, jeg skal enten vælge Candice eller Joey Moe, ikke? Jo. Og så klipper du... Hvilken en synes du, jeg skal vælge? Det er den Party Panty. Party Panties. Party Panty fra Candice. Det er en pensionist panty. Og de har fordele og ulemper begge to. Det er svært, det er der mange, der ikke ved, men det er svært at få alle kvaliteterne samlet i en trusse. Ja. Så jeg ved ikke, om vi skal prøve at tage hul på den her. Hvilken en... Du har stiftet bekendtskab med begge to i din tid. Ja, det har jeg da i hvert fald, og jeg har mange hvilken en er værst, tænker du? Hvilken en er bedst? Ja. Det er det, du mener. Hvilken en er bedst? Jo. Det, altså... det er jo svært at sige. Kan du vælge imellem dine børn? Nej. Styrken, er der en styrke? Ja. Altså jeg vil sige... Pæn kras, men sød. Der er gylden fugt i. Jeg ved ikke, om det siger der noget. Men det er et ord, vi har i gylden fugt. Og gylden fugtfaktoren i den her er meget større end i den her. Ja.
Men der er meget sprød skorp i den her. Det er sådan en lille en. Det er mere en skorp. Den her er mere en allrounder. Ja. En all, Måske vi skal prøve lidt af begge to. I virkeligheden. Altså det kan godt være, at jeg måske ikke... Det kan være seerne derhjemme vil synes, det var sjovt at se. Det var Candice jo også. Den har jeg fundet til en Candice. Ja, det kunne godt være, at vi skulle... Det er jo sådan lidt mere folkelig truse, kan man sige. Candice, de er jo meget. Det er ligesom en god flaske rødvin. Den har man ikke... Hvornår åbner man den? Det ved jeg ikke. Ikke på en resteplads. Så, jeg ved ikke om du næsten kan få... Kan du lige få den? Ja, jeg ved ikke, hvis du lige... Det gør jeg så. Så lige tager den op en gang. Så lige tager den op en gang, og lige... Den tager en slag. Og så er det bare at sidde tilbage og vente på at se, hvad der sker. Få den godt rundt i næsen. Prøv at se, om du kan få den helt op. Den kører. Ja, den her. Nu kører bussen. Den kører stærkt, den her. Ja, den kommer helt ud i hjørnet. Kan du mærke det? Kan du mærke, den kommer helt ud i hjørnet? Ja, der er noget græs i, den her. Der er noget græs i, den her. Kan du ikke klare det? Kan du ikke? Jeg tror, jeg kommer tilbage. Prøv bare. Ja. Det var anderledes i hvert fald. Trusse Troels. Ja. Nu vil jeg i hvert fald stikke snuden hjemme af.